Har I mange gode oplevelser med Kim Hansen? Sidst der kunne du ikke huske noget. Det var han meget fortørrende over. Ja. Hvad med dig? Har du nogle gode oplevelser med Kim Hansen? Med Kim Hansen? Ja. Ja, det har jeg. Hvad? Jamen, det var sgu da meget fedt at have ham med op i Sverige. Vise ham lidt rundt deroppe. Ja. Og du er the banter. Sandt. Jamen, det bliver, fedt. bliver han glad for at høre. Ja, men det var da fedt endelig at få ham med. Skal jeg lige... jeg laver lige en intro. Er I klar? Hej og velkommen til Milton Podcast. Jeg hedder Jeff. Og jeg hedder Asbjørn. Og jeg hedder Kevin. Hej. Hej venner. Nå, Kevin. Du var med sidst jo. Ja. Også. Og efter du har siddet og udtalt, der har været klog om alt muligt, så er du kommet sådan et par utilfredse røster. Med nogen, der synes, at der var nogle ting, du sagde, der ikke helt passede. Hvad er det handlet om? Jamen, den ene, det er sådan set Asbjørn, som vi har med. Så den kan han selv få lov til at tale om lidt. Og den anden, det er Jonas angående de her Real Sort SVD'er generation 1'ere, som jeg altid har fået at vide, skulle være blonderet, hvilket han siger, de ikke er. Ja. Så det er det, hvor striden ligger. Ja. Han skulle lige række ud til mig og sige, at de er altså ikke blonderet, de der Okay, generation 1'ere. Men hvad er så forskellen på generation 1 og 2? Ja, det ved jeg sgu ikke. Det var jo det, jeg har jo altid troet, det var det, der var forskellen. Så det ved jeg ikke. Var der noget med, at generation 1 finish, den var mere glossy? Eller var det omvendt? Ja, det er rigtigt nok. Hvad fanden var det, Jonas sagde? Ja, jeg tror, den var glossy. Etteren, og så de andre var matte. Ja, okay. Ja. Hvad så, Asbjørn? Hvad var? Det, var den anden. det andet, det handlede om kuglevægt. Hvor Kevin han sagde, at man kunne vælge mellem at have lidt tungere kugler, som kunne måske nå lidt længere ud. Eller lettere kugler, som når hurtigere frem til målet. Men der vil jeg godt sige, at når du når ud over 10 meter eller sådan noget i den stil, så er tunge kugler hurtigst fremme ved målet. Og det handler om, at lette kugler, de mister hurtigt deres hastighed. Så det kan godt være, lige når de kommer ud af geværet, så flyver de hurtigere. Men den fart, den mister de relativt hurtigt. Ja. Jeg har set en længere video, som forklarer alt det her lidt mere. Så den kan vi jo godt linke til. Ja, det kan vi da godt. Men okay, hvad så? Hvad for en til almindelig AG standard karbinklasse? Hvad for en kuglevægt vil du så anbefale? Jamen, vi bruger jo 0,33 grams kugler, og det tror jeg også er det, som jeg har set anbefalet mange steder. Eller i hvert fald i det leje. 0,30, 0,32, sådan noget. Jeg kan huske, at vi brugte 0,28 i mange år. Mm. Det virker som om, det var ligesom standarden. Ja. Ja, det tror jeg da også, at der sikkert stadig er mange, der bruger. Men man kunne måske godt vinde lidt ved at bruge en lidt tungere kugle. Det er selvfølgelig dyrere at bruge tungere kugler. Bevares. Det er Men så er der måske et kill eller to, som man får. to, der ikke slipper væk. Ja, præcis. Nå, venner. Fem dejligt, I kunne komme. Lige måde. Nu, vi havde jo, det var meningen, vi skulle have været til noget plukkeri her i december. Det kan I godt huske, ikke? Det var oppe i Sverige. Jo, her næste weekend. Ja, det er faktisk rigtigt, næste weekend. Men det blev rykket. Og nu er det blevet rykket til februar. Ja. Og jeg kan huske, vi snakkede lidt om det i går. Det var off-tape. Hvor at, vi fandt ud af, i hvert fald i Danmark, der er februar årets koldeste måned. Så vi går ind i, altså hvad kan man sige, de officielle vintermåneder. Hvordan har I det med det? Altså milsim om vinteren? Altså, det største problem, synes jeg, det er egentlig batterier. Fordi at grej, det har jeg
købt ind til. Altså sådan, at jeg kan holde varmen, når jeg sover, og holde varmen, når vi er ude at spille. Men batterier, de er jo meget ustabile, når nu det bliver rigtig koldt. Og mister også hurtigere strøm. Ja, de aflader, ikke? Ja, de aflader hurtigere. Ja, jeg kan godt huske, jeg var en gang til et spil, hvor jeg troede, der var noget galt med gevær. Det viste sig så, da jeg kom hjem og satte batteriet i, så var det helt fint. Så det har bare været, fordi batteriet var for koldt. Jeg havde ligget hele natten i teltet der. Er der noget, man kan gøre for at afhjælpe det? Du kan sove med dine batterier. Ja, men I det hjælper jo kun indtil det bliver koldt igen. Altså indtil du skal ud. Ja. Putter det i geværet og tager det med ud og skyder. Så køler det jo af igen. Så jeg ved ikke, hvad det skulle være. Så skulle man have en eller anden form for isolerende pose med en lille smule varme i, eller et eller andet, man kunne lægge batterierne i. Ja, det er meget omstændigt. Ja, så det... Der vil nok være noget, man kunne gøre, men det er så omstændigt, at det er ikke nogen god løsning alligevel. Jeg synes ofte, at det som jeg oplever er problemet, når det er vinter, det er, selvom batterierne og alt det der, men selv hvis det batteri, det er nogenlunde fungerer, så når du møder fjender, og du skal til at skyde, så skal man lige varme hoppe op en gang. Så det første sådan 6-7 skud, de sidder bare lige nede i jorden, fordi at hoppe op, den er alt for kold. Ja, det er rigtigt. Jeg forestiller mig også det her med batterierne, at det, altså jo mindre et batteri du har fysisk størrelse, eller ampere-timer, jo værre er det her problem. Jeg ved det ikke. Nej, jeg ved det. Så en måde at afhjælpe det er at bruge det største batteri, man kan. Det største batteri, Ole? Måske? Ja, så er der måske noget med nogle forskellige batterityper. Det kan godt være, det er værst med LiPo. Altså, jeg aner det ikke, men det kunne jeg godt forestille mig, at det har en eller anden indvirkning på det. Men jeg synes, de sidste batterier, jeg har købt, det var sådan nogle, som var i anførselstegn kulderesistente. Og det skal man jo tage med et eller andet grænsealt, ikke? Men der var en eller anden teknologi, der gjorde, at de var mere pålidelige om vinteren, eller under lave temperaturer. Det er ikke noget, som jeg rigtig har fået testet. Og det er sjældent, jeg er ude, når det er rigtig koldt. Jeg gider faktisk helst ikke. Har I noget imod at være ude om vinteren? Eller synes I, det er fint nok? Jeg vil hellere være ude om foråret eller sommeren. Ja. Men jeg synes, hvis det lyder til at være et fedt spil, så har jeg ikke noget imod det. Altså, så vil jeg hellere tage til spillet, og så leve med, at det er koldt. Ja, jeg synes, jeg kan sgu egentlig meget godt lide det. Ja. Jeg er sgu ikke så kuldskær. Nej, som nogen er. Så. Som nogen er. Nej, men første milsim, det var jo piskoldt om vinteren. Det var, hvad hedder det? Battle for Natif. Battle for Natif. Det var januar. Det var januar. Og 2030. Det var rockerkoldt. Er du sindssygt, det var koldt? Og der holdt vi også vagt om natten. Ja. I, jeg ved ikke hvor mange minusgrader. Det var i hvert fald koldt at blive vækket, og så skulle man op og ud af posen og stå i 2 stive timer, før man kunne vække nogle andre og sige, nu er det fandme din tur. Og der skete ikke en skid. Nej. Det er sjovt at tænke tilbage på det. Jeg kan huske nogle gange, jeg har været arrangør på noget, og når nu vi har haft debrief og sådan noget, så har folk klaget over, at der skete for lidt, eller på eksempel, de har brugt 2-3 timer et eller andet sted, hvor der ikke rigtig foregik noget. Dengang, der var det jo, der havde du måske 2-3 timer, hvor der foregik noget på en hel weekend. Ellers så skete der ingenting. Andet end man gik lange ture, eller stod og kiggede og sådan noget. Ja. Jeg tror, folk er blevet meget forventet til det her, at der skal ske noget hele tiden. Eller, og det synes jeg egentlig er rimeligt. Jeg synes også, det er sjovere, når der foregår et eller andet, end at bare sidde og glo. Men jeg tror egentlig, at det er meget sammenfaldende med, at vi lige pludselig fik meget små terrænger. Ja. Men jeg synes, noget af det fede er også, når der... Altså, man skal også passe på med det her, fordi at hvis man skal ligesom som arrangør planlægge, at der skal ske noget, det kan godt komme til at føles lidt for planlagt. Ja. Altså, jeg synes, det er fedt, når der sker noget, men det er sgu fedest, når det er sådan,
ud af det blå. Altså når det bare er sådan noget spontan action. Man sidder og krydder røv, og så lige pludselig kommer der nogen, eller man er på vej et eller andet sted hen, og så midt ude i et eller andet skovstykke, så møder man et fjendtligt hold, som også er på vej et eller andet sted hen. Men man kan nogle gange godt mærke, om det ligesom er planlagt, at der skulle være kontakt eller ej. Mm. Og det er klart fedest, når det bare sådan opstår lidt tilfældigt. Så for mig gør det ikke noget, at der ikke sker så meget. Men når vi taler om, at der skal ske noget, så er det også det er lidt vidt begreb. Det jeg tror, de fleste folk tænker på, når man siger det, det er, at man skyder mod nogle andre. Men det kan også være, der kan også ske andre ting. Ligesom vi var til, det var vi alle tre jo, afsted i sommer op til... Ja, Kastovian er færdig. Ja, hvor at action-delen fyldte helt forsvindende lidt. Og så kan man sige, jamen så, hvis det kun er den del, man vægter, så skete der jo ikke noget resten af tiden. Men i virkeligheden, så foregik der jo hele tiden en masse ting, fordi du interagerede med andre mennesker og sådan noget der. Ja. Og nogle gange, specielt med action, jo mindre doseret det er, jo mere fylder det. Altså hvis du har en weekend med action på hele tiden, så det hele det fader sådan lidt sammen, og ikke sådan super mindeværdigt. Der synes jeg, hvis det er, at du har 2 følinger på en weekend eller andet, så husker man dem bedre. De fylder mere, eller på en eller anden måde. Kvaliteten af det bliver bedre, eller hvordan man skal forklare det. Ja, jeg kan i hvert fald tydeligt huske de kampe, vi havde den weekend. Hvis der overhovedet var nogen. Ja, jeg tror ikke, jeg havde rigtig... Jeg så aldrig en fjende i hvert fald. Ej, jeg kan huske om søndagen, der blev vi hævet ud og hjælpe med at holde NATO-stangen. Ja. Nogle af os i hvert fald. Der var vi alle sammen ude, men jeg så aldrig. Altså, jeg så dem ikke. Var der ikke natten til søndag, hvor du var oppe og toppes med noget... Var det NATO eller noget politi eller et eller andet? Ja, jo. Ja, der kom de jo, mens vi sad nede i landsbyen. Ja, men jeg så dem ikke. Jeg var jo fanget nede i det der krogstue, og da jeg så endelig kom ud, der var de væk. Ja. Så jeg hørte, at de var der, og der var råb og skrig, men jeg så aldrig nogen. Jeg så ikke en eneste fjende til det event. Og jeg skød jo kun efter buske og sådan noget. Men på trods af det, så var det det bedste, jeg nogensinde har været til. Ja. Nu året er snart gået. Hvordan, synes I, det har været et godt år? Milsimæssigt, synes I, det har været gode events, eller? Det har sgu været lidt lunkent, fordi altså, der har været nogle gode events, men der har også været nogle aflyste events, og nogle rykkede events og sådan noget. Så det er sgu ærgerligt, fordi det var ellers nogle events, jeg havde glædet mig meget til. Hvad var det for nogle? Jamen, Spec Ops 3 Ja. for eksempel. Det er rigtigt. Og så er der det her Paradise, som blev rykket. Og så skulle jeg jo selv have været med til at holde et spil her først i september, og så blev det rykket til oktober, og så til sidst måtte vi aflyse. Ja, på grund af... For at få tilmeldinger. Ja, det har desværre været sådan lidt gennemgående, at vi får for få tilmeldinger. Og det er ligesom om, jeg tænker, at der er en selvforstærkende effekt i det der. For når først, at der har været nogle events, der bliver aflyst på grund af for få tilmeldinger, så næste gang, så er folk mere tilbageholdende med at købe billet, for de skal lige se, om det når at blive til noget, inden at de rykker på det. Og så har man igen problem med, så er der ikke tilmeldinger nok. Ja. Hvorfor tror du, at vi ikke solgte nok? Jamen, jeg ved det ikke rigtigt med Spec Ops, fordi der synes jeg, at der var blevet lavet noget reklame for det tidligere på året, og havde været masser af interesse for det. Så det kan være, at det måske bare var uheldigt, at det lå, fordi det lå jo midt i sommerferien, for nogens vedkommende. Og med Breaking Point der, som skulle have været i september og oktober, ja, det var måske lidt tyndt spiloplæg, men ja, det var jo også med vilje. Men vi fik måske ikke kommunikeret ordentligt ud, hvad altså ideen i konceptet, eller hvorfor vi synes, at det var sådan, det skulle være, eller... Ja. Altså, det har måske lyttet lidt uinteressant for nogen. Jeg synes faktisk ikke, at det var tyndt spiloplægget.
Men altså, det er jo også sådan, nu er det foregået ind i hovedet på os, så det er jo nemt at vide, hvad vi har forestillet os, der skulle ske. Ja. Men hvis man lige sådan skal sige, altså det var jo meningen, at det skulle være sådan et organisk spil, der på en eller anden måde opgaverne genererede sig selv. Altså der var en klart defineret opgave om, hvad der skulle ske. Ja, det vil måske kræve lidt mere af fraktionslederne, end det gør til nogle andre spil, fordi man skal sidde lidt mere som om man var commander i Battlefield eller et eller andet, hvor man skal sidde og sige, nå, men det her hold, I skal gøre sådan, og I skal gå derhen, eller grupperne skal på en eller anden måde finde ud af det sammen, hvem der gør hvad og sådan, men det er jo ikke sådan meningen, at vi skulle stå som arrangører og have et eller andet bunke med missioner, hvor vi kunne hive ud og tildele folk, de kede sig. Og vi havde også åbnet op for, at der var spil hele døgnet rundt. Det er noget, som mange... Jeg ved ikke om mange. Der er en del... Jeg vil faktisk sige, at der er en lille gruppe, som er meget højlytte omkring, at de virkelig gerne vil ud hele døgnet rundt. Altså om natten. Ja. Og det var der åbnet op for, men ja, det blev ikke til noget. Desværre. Nej, det kunne desværre ikke tiltrække nok. Hvad med dig, Kevin? Hvad er fætter, Kevin? Jamen, jeg er jo samme båd som Asbjørn. Altså, Spec Ops har jeg også glædet mig til. Og det samme med Paradise. Ja. Jeg kan faktisk ikke huske, om der er andre spil. Er der, var det Living Trapia? Var det i starten af det her år, eller var det i slutningen af sidste år? Ja, det var også blevet rykket nogle gange, men der fik vi jo det der Custodian-affære i stedet for. Ja. Fordi Living Trapia, det var jo... det var jo annonceret inden, at der kom den her eskalerede konflikt i Ukraine. Og det var jo med russere og russiske soldater og sådan noget. Ja. Og det mindede på mig... Ja, jeg tror parallellerne til den virkelige verden var for tydelige til, at arrangørerne synes, at de ville gennemføre det. Ja. Og det kan jeg godt forstå. Og så ændrede de og lavede noget andet i stedet for. Det kan også være, at det bare blev udskudt til ubestemt tid. Jeg ved det faktisk ikke. Det håber jeg. Jeg håber, det bliver afholdt. Det lyder virkelig spændende. Ja. Det gør det. Men så fik vi jo Custodian-affære i stedet. Det er noget, der virkelig har været med til at trække det her Milsim-år op, for mig i hvert fald. Ja, det var bomben. Det tror jeg, for mit vedkommende, har det været det fedeste spil, jeg har været med til. Ja. Det tror jeg. Ja. Også jeg. Ja, også mig. Hvad med næste år? Hvad har I af tanker for næste år? Bliver det godt år, tror jeg? Ja, det bliver da nok bedre end i år, kan man da håbe, at vi kan få lov til at afholde nogle spil. Ja, det håber man jo altid. Og så er der jo, så kan man jo altid håbe på, at der endelig sker noget med forsvaret, og vi kan få lov at lave nogle fede spil i deres terrænger, men det tør man jo ikke håbe på hver år. Ej, den parkerer vi lige og vender tilbage til senere, det der med forsvaret. Men er der nogle spil, der er annonceret til næste år, som I skal med til? Ja, nu er der jo Paradise til februar. Det kunne jeg da godt tænke mig at være med til. Ja, det tror jeg også er det eneste, jeg lige har planlagt, jeg skal med til. Fordi så kommer jeg ind i noget eksamensperiode, og så får jeg nok ikke tid til noget. Og jeg ved ikke, hvad der ligger senere på året af Milsims. Nej, der er heller ikke særlig meget, der har været... Der er ikke særlig meget, der bliver annonceret endnu. Men det er jo også tidligt og alting, ikke? Ja. Vi har jo ikke engang i DMF fået datoer for vores terrænger næste år. Nej. Altså Kalby Plantage, tænker jeg primært på. Har vi ikke også stadig det kleine der nede sydpå? Hvor fanden... Immervad? Ja. Jo, det tror jeg. Og den kunne vi nok godt få nogle datoer på, hvis vi spurgte, men der har ikke rigtig været noget interesse for det. Nej. Jeg kommer til at tænke på om... der er jo de store faste. Big Games og... Mercs og... Ja. Hvad fanden er det der? Inferno Games? Den er der også. Den er lagt op. Mercs og... Hvad er det? Baget? Ja. Han er også, som er oppe. Er det noget, I skal med til? Noget af det?
Det tror jeg ikke heller ikke i år. Nå. Nej, jeg tror ikke rigtigt, det... Måske, jeg skal nok prøve det på et tidspunkt, men det bliver nok ikke næste år. Hvad med Inferno Games? Det synes jeg var rigtig sjovt sidst, så det kunne jeg sagtens oversættes til. Hvis bare det ligger uden for min eksamensperiode. Jeg kan ikke lige huske datoen for det. Så, Nej, det kan jeg faktisk heller ikke. Nå. Hvor mange dage var det sidst? Det var ret lang tid, var det ikke? 4 dage. Det var fra torsdag til søndag. Var det ikke det? Men jeg var jo ikke med. Men det er i hvert fald 4 dage, så. Ja. Jo, det var det vist. Og så er det også ret langt væk, ikke? Hvor lang tid er køreturen op? Ja, det tog... Hvad var det? 13-14 timer med pauser. Og det er cirka halvvejs op i Sverige. Ja, okay. Ja, det er op til omkring Stockholm, ikke? Jo. Ja. Satan, man tager det så lang tid at komme til Stockholm. Det er jo helt vildt. Ja, Sverige er et stort land. Ja, og hvis her der... Undskyld mig. Så synes vi jo, at køretur op til Limfjorden. Ej, det er lang tid. Ja. Jamen, jeg skal sgu også med en gang til bjerget. Det vil jeg gerne opleve. Ja. Ja, men altså også... Der sker jo ikke noget andet. Med. Så... Jeg ved, altså, er der overhovedet noget i Danmark til næste år, der er annonceret? Vi har flyttet Flesh and Blood til Sverige. Det er rigtigt. Det bliver jo også en fest. Ja. Ja, for fanden, mand. Det bliver fuldstændig Det bliver vanvittigt. Håber vi. Selvfølgelig. Det gør det. Det gør det. Fedt at Kevin har talt. Ja, jeg håber sgu også, det passer sammen med mine. Jeg skal skrive bachelor til foråret, så det... Ja, det kommer lige an på, hvordan det ser ud med det, tror jeg. Fedt at Kevin, han siger, at han ikke kan komme. Ligger det helt fast? Ja, det gør det. Der er ikke, der er ikke en lille åbning. Nej, hvis det er juni måned, så er jeg i fuld gang med at skrive eksamen. Hvor er det Det irriterende. kommer til at tage al min tid. Ja, sådan er det jo nogle gange. Så det kan sgu ikke lade sig gøre. Desværre. Hvad hvis du dropper det studie der? Ja, så kan det jo godt. Jamen, så er bolden jo over på din banehalvdel. Så må jeg jo hellere for. Ja, så må du hellere lade være. Uddannelse, hvad skal man med det? Ja. Milsy, det. Asbjørn, Ja. du er også i den nuværende bestyrelse. Ja. Kan du fortælle lidt om, hvad I går og roder med for tiden? For tiden, ja, vi går vel mest og roder med at gøre klar til næste år. Få en dato til generalforsamling og få datoer til regner næste år. Og, Ja. ja, så Kim Hansen, formanden, han er jo kommet lidt til skade, så han er ikke så deltagende for tiden. Ja, jeg har faktisk hørt, at han har trukket sig. Ja, det er jo ikke officielt meldt ud endnu, men det er det måske, når den her podcast kommer ud. Ja, men det er jo heller ikke nogen hemmelighed. Nej. Men han har jo fucking brækket sin ankel, og han ligger bare skide skæv hele tiden, mand, og savler, og du ved, han er helt færdig. Ja. Hvorfor Det er jo han sådan ikke set med i ikke dag? noget nyt. Nej, det er rigtigt. Nu har han bare en god undskyldning. Men ja, han var lige ude for et lille uheld, så han har valgt at fokusere lidt på at blive rask igen. Det er jo forståeligt nok. Ja. Og god bedring i øvrigt. Ja, så kan man også sige, der er så lidt tid tilbage i året, så det er sådan lidt, altså, hvad fanden. Ja. Hvad sker der overhovedet nu? Det er december lige om lidt, mand. Det er december lige om lidt. Der er ikke nogen, der har tid til noget. Og, Nej. Ja. Og synes det er for koldt. Ja, også det. Ja, dem har vi også nogle af. Ja. Så har vi jo... ja, det er jo ikke bestyrelsen, der har lavet det i løbet af året, men vi fik jo nedsat en gruppe, der skulle kigge på nogle nye vedtægter for foreningen. Det er rigtigt, det kan jeg faktisk godt huske. Det har jeg fuldstændig glemt alt om. Er der sket noget med det? Ja, men der er et nyt sæt vedtægter, Du godeste. som er klar til at blive fremlagt. De skal præsenteres. De skal præsenteres til generalforsamlingen, og forhåbentlig stemmes igennem. Spændende. Ja. Så ved jeg ikke, om der også var
Der var også noget at snakke om, måske jeg skulle kigge på reglerne, men det bliver nok et projekt til næste år, hvis de skal gennemgås. Hvorfor skulle de gennemgås? Ja, men jeg ved det ikke rigtigt. Ærligt talt. Jeg har lige glemt argumenterne for det lige nu. Nå. Men der skal jo også være nogle spil, hvor de regler skal bruges og sådan noget, så ja, det er nok derfor, det ikke er blevet med mere end snakken. Hvad tænker I? Synes I, at der er noget i reglerne, der trænger til at blive opdateret? Jeg tror, det eneste, jeg kan tænke på, det er sådan noget med nedkæmpelse af køretøjer. Der er jo kommet de her tag-in og sådan noget, som jeg tror, der er nogen, der godt kunne tænke sig at bruge, men det er jo ikke rigtig beskrevet i reglerne, som jeg husker det. Nej. Ja, det er altid sådan lidt mærkeligt med det her regelsæt, ikke? Fordi at det står jo egentlig frit for, om man vil bruge det hele, eller bruge dele af det, eller hvor meget man vil bruge, hvis man arrangerer igennem Dansk Militær Forening. Ja. Men ja, det er jo altid godt nok at have sådan en færdig skabelon, kan man sige. Ja, så er det vejledende. Ja, det kan man jo sige. Det eneste, der ligesom er mejslet i sten, det er jo sikkerhedsafstand. Ja. Og så har der været den her snak om magasinstørrelser, som blusser lidt op en gang imellem. På grund af de her magasiner til støttevåben, som er lidt større, og skal de have næsten lige så mange skud som et let maskingevær og sådan noget. Er det... Ja, for eksempel de lange APK-magasiner, eller... De må have 160. 160 skud. Er du sikker på det? Står det beskrevet? Ja, 160 skud. Det er dobbelt kapacitet af et almindeligt standardmagasin til en karabin. Og boksmagasiner må jo have 800. 800. Og så MG-magasiner. 800. Og det er nok der, den ligger. At der er nogen, der synes, at der er for lille en fordel ved at slæbe rundt på det der store maskingevær, når man bare kan bruge et støttevåben og have det næsten lige så godt. Jamen, det kan da godt være. Altså, jeg synes, at 800 skud er meget. Ja, det synes jeg også. Jeg synes egentlig ikke, at det er noget stort problem. Altså, der er jo folk stadig, der tager maskingevær ud. Ja, og du må have større udgangshastighed. Mere rækkevidde og sådan nogle ting. Ja. Og de der åndssvage regler om, at et maskingevær støttevåben skulle veje x ting, det er jo det er jo også meget ud. Ja. Heldigvis. Det var fuldstændig åndssvagt. Ja. Også, jeg har faktisk lige set, det var tidligere i dag, at der er en gruppe i Sverige, der begynder at tale om, at de vil gerne opmuntre folk til at have hjelme på og sådan noget, og hvad de kunne gøre for det. Eller ligesom at påvirke det, at folk havde mere hjelme og skudsikre veste på. Og så er det sådan noget med forlænget bleed-out time, og man kan blive genoplivet en ekstra gang. Og der er de også begyndt at tale om, at de her hjelme og veste skal veje x antal kilo. Og jeg fik sådan en helt dårlig... det minder mig om, hvordan det var for 10 år siden her i Danmark, mand, hvor den hjelm den skulle veje 1 kilo, og det var inden vi fik wound cards også og sådan noget. Ja, jeg har stadig en hjelm liggende derhjemme, som er fyldt med de her små afbalanceringsklodser, for at den kunne veje 1 kilo. Ja, sådan en har jeg også hængende herinde. Ja, det var sgu godt, vi slap af med det. Ja, og plombering i magasiner. Endnu vigtigere. Ja, det var endnu vigtigere. Det var frygtelig regel, mand. Ja, det var det virkelig. På den anden side, vi må fylde dem til 80 i henhold til det danske militærregelsæt. Nu har vi jo været en del i Sverige, hvor det bare hedder midcap-magasiner. Og hvad er der? Det 100-150 skud eller sådan noget? Ja, jeg tror godt, man kan få dem op til 150. Ja. Så er det også skubbet til grænsen. Ja. Men helt ærligt, ikke? Jeg mærker ingen forskel på, om det er 80 eller 150 skud. Nej, Jeg synes, det betyder så lidt. Ja, det er minimalt. Det er Og i det hele taget, mand, altså, hvis du siger 80 skud i magasinet, så skal du på en eller anden måde også kunne opretholde, eller du skal kunne håndhæve det, eller være interesseret i det i hvert fald, og gå rundt og tælle folks armebegrænsninger og sådan noget. Jeg tror, at i den tid, jeg har arrangeret spil, så har jeg gjort det 1 eller 2 gange. Tømt et magasin og talt kuglerne. Ja. Og det interesserer mig bare overhovedet ikke, mand.
Jeg er fucking ligeglad. Jeg synes med støttevåben, 800 skud, det synes jeg er fint, fordi jeg synes 2500, som det typisk er den normale kapacitet i de her støttevåben, det er jo meget. Det er næsten for meget. Det er for meget. Ja, det eneste sted, hvor jeg kan se det måske giver mening, det er hvis det er sådan nogle maskingevær, du har monteret på taget af en bil eller et eller andet. Ja. Sådan nogle stationære våben, som man ikke kan flytte. Det er rigtigt. Det vil jeg faktisk give dig. Eller en, som, hvor man siger, det er en PKM på en affutage, der bare står altså i et skyttehul eller et eller andet, hvor man kan sige, okay, den kan sgu godt, fordi det har stationære karakterer og sådan noget, så kunne den godt blive belønnet med lidt mere. Ja. Spændende. Men det kan man jo altid bestemme igen som arrangør. Man behøver ikke at holde sig 100% til BMF's regelsæt. Nej. Og jeg kan også godt afsløre, jeg har ikke tænkt mig at gå rundt og tælle folks kuglebeholdning i deres magasin, når jeg overholder et millisim. Det gider jeg simpelthen ikke. Vi hørte det her først. Ja. Til Jeffs millisims, der kan I bare snyde alt det, I vil med kuglebeholdning. Det er ikke snyd til de millisim, jeg overholder. Der skal bare være midcaps. Ja. Ikke high cap og alt det der lort, men midcap magasiner. Og det synes jeg egentlig er fint. Ja. Yeah. Jeg synes også, det er jo sjældent, man har til millisim lange kampe, hvor man skifter magasin mange gange. Ja, det er det. Faktisk. Altså, det sker selvfølgelig, men som ofte, så synes jeg, kampen alligevel er afsluttet. Man når måske at skifte magasin en gang, eller sådan noget. Ja, det... Det er måske bare sådan, som jeg skyder. Men spiller du ikke også med som LMG, Jeff? Eller LSV. Hvor det går lidt hurtigere, eller LSV? Nej, det er sjovt, det bliver tit, får tit at vide, eller bliver tit spurgt, om det ikke er primært det. Det er det faktisk ikke. Langt de fleste gange, der har jeg jo bare en karabin med ud. Ja. Og der tykker du der igen masser af max, eller noget? Nej, men... altså hvis... jeg synes, sidste vi var i Immervad også, hvor vi brugte AK og sådan noget, der var vi sat med igennem mange magasiner. Så var de old days med de lange patruljer og sådan noget, hvor at... Ja, det er rigtigt. Ja. Også sidste vi var i Nymindegab, når man forlader BSO med 10 magasiner, og så kommer man tilbage med 3,5, fordi at der har været en del skyderi og sådan noget. Jamen, der respawner du måske også så på en lazaret, hvor du ikke har mulighed for at genoplade dine magasiner og sådan noget. Jeg tror, det er så længe siden, at jeg... Fordi så skulle jeg til at tænke på nogle af de gange, vi har været i Sverige. Sidste vi var til Black Ops. Der... Var der ikke rimelig godt med skyderi der, eller hvad? Eller, Jo, der var jo... Sidste Black Ops, var det ikke der, hvor vi nærmest undgik al kontakt med... Okay, men sidste gang jeg var til Black Ops. Der var... Var du ikke med der? Nej, det var der, hvor jeg havde... der havde jeg faktisk RPK med. Okay. Ja, der skød jeg en del. Yes. Jeg ved godt, hvorfor jeg spiller der nu. Ja. Jeg kan ikke engang... Hvor er det, vi er på vej hen lige nu med denne her snak? Der var meget skyderi, og til Black Ops, der respawner man jo i felten. Ja. Altså så går man... ja, det er rigtigt, ja. Jeg tror, de er lavet om til 400 meter. Skal man væk fra der, hvor man er død. Ja. Og så skal du sidde der og glo i en halv time, og så er du med igen. Og du må også godt lade dine magasiner. Ja, det må man godt. Du må gerne have kugler med ud, og så genlade det her. Hvordan synes I... Fordi i Danmark, der har der jo været tradition for, at man må kun have skud ud, som er opladt i magasiner, og man må ikke lade derude. Man skal ligesom være ved et eller andet designeret punkt, om det er BSO eller et ammunitionsdepot eller andet, for man må genlade magasiner. Hvordan synes I, det fungerer i forhold til eksempelvis Black Ops, hvor at der må man sgu bare genoplade den derude? Jeg synes, det Black Ops fungerer super godt. Men det har nok også noget med terrænets størrelse at gøre. Altså, du har ikke lyst til at gå 2 km ud, og så blive skudt, og så gå 2 km tilbage, og sidde en halv time og vente. Og så kan du gå 2 km tilbage igen. Jamen, du taler om respawn.
Nej, ja, men det er også, du skal jo også, hvis du kommer i føling, og du er nødt til at gå tilbage for at genlade, så skal du 2 km tilbage, og så 2 km ud igen Ja. for at genlade. Så når nu at terrænet er stort nok til, at den her respawn-regel kan fungere ordentligt, så synes jeg også, det giver mening, at man kan tage kugler med ud. Mm. Og jeg synes overhovedet ikke, det har skadet spillene deroppe. Ja. Nej. Hverken respawn-reglen, eller at man har kugler med ud. Jeg kan også huske, da vi var til Mercs, kan I huske det? Der var det nogenlunde samme respawn-regel. Og hvor vi også genoplavede vores magasiner derude, ikke? Jo, det tror jeg. Nu er det lidt tid siden. Det var der, hvor det pissede ned. Ja. Var det 2019? 2020? 20... Var det inden alt det der corona? Det kan jeg sgu ikke engang huske. Nej, det kan jeg sgu ikke. Men der tror jeg også godt, man måtte have kugler med ud og sådan noget. Ja, for jeg mener, at når vi sad og var nedkæmpet, så var det det der med, så skulle vi lige skride x 100 meter et eller andet sted hen. Og så sad vi som regel lige og spiste og ventede lige en halv times tid og genopladede vores magasiner og sådan noget. Ja, men jeg kan huske på et tidspunkt, hvor vi sad og skulle respawn, og så var der nogen, der begyndte at slås lige der, hvor vi var, og et hold, der væltede hen over skinnerne. Og... Nå ja, det er rigtigt. Det kan jeg faktisk godt huske. Ja, det var noget forfærdeligt noget. Men egentlig et super hyggeligt spil. Jeg havde det rigtig godt. Kevins oplevelse var lidt anderledes. Det var meget godt, og det var allerede fra den første halve time, vi rykkede ud der om formiddagen, der var det bare flot. Jamen, det regnede hele den weekend. Ja. Det var fremragende. Og man kunne ikke nå at tørre noget af sit grej. Der var flere, der blev nedkæmpet og tog tidligt hjem og alt muligt. Ja, men det er også første gang, jeg oplevede, at mit våben rent faktisk ikke duede på grund af for meget vand. Og jeg måtte jo også have skraldeposer i støvlerne for at kunne holde ud og gå. Ja, jeg måtte også låne. Jeg blev til søndag, og der var de fleste fra vores hold jo smuttet. Ja, det er rigtigt. Og så skulle jeg ud sammen med FTF, og der måtte jeg også låne et af deres gevær, fordi mit eget, det kunne simpelthen ikke alt det der vand der. Nej. Jeg tror, det var noget med min MOSFET. Der var kun fugt i. Ja, det kunne nok ikke lide de der sensorer, der var vådt. Men da jeg fik det hjem, og det blev tørt og sådan noget, der var der ikke nogen problemer. Mm. Jamen, jeg synes måske, det der med os at måtte genlade magasiner i felten, jeg er måske lidt mere splittet på det. Altså, jeg synes, der er noget fedt i det her med, at man er nødt til at tænke sig lidt om, hvor meget man vil skyde, og okay, og så må man hive en hel masse lort med, når man skal ud, fordi at man skal kunne klare sig i lang tid, og ja, så jeg kan egentlig godt lide, at man skal tilbage og genoplade på nogle bestemte steder. Ja. Men det kommer måske også lidt an på, hvad for en type spil det ligesom er. Ja, i høj grad. Mm. Men jeg synes også, at der sker nogle spændende ting, når nu at, lad os sige, at der er nogle udvalgte punkter, hvor man godt må genoplade sine magasiner, og de kan skifte kontrol eller et eller andet, eller man kan tabe dem i hvert fald. Ja, det var jo noget af det, vi havde tænkt med Breaking Point, ikke? Ja, og der synes jeg, at det giver noget sjov i forhold til det taktiske. Altså, man skal gøre sådan nogle overvejelser og sådan noget der. Og så kan jeg også huske, at jeg har haft gode oplevelser ude til nogle events, hvor at det her med, at vi ikke havde så meget ammunition tilbage, det påvirkede vores handlemønster og vores ageren. Og det synes jeg egentlig er fint nok. Mm. Så er der spil som for eksempel Black Ops, hvor det jo ikke er to fraktioner mod hinanden. Altså det er en masse små grupper, der opererer fuldstændig uafhængigt af hinanden. Hvor der kan jeg se, okay, så er det måske, så vinder du ikke så meget ved at have det der. Der vinder du egentlig mere ved hele tiden at have kontinuitet i spillet. Ja. Altså det hele tiden skrider frem og frem og frem. Ja. Og så kan man sige, mange af de der små områder i Danmark, der er det bare,
Altså, Ja, der er det måske lidt lige meget. Du skal alligevel ikke gå så langt for at komme tilbage og genlade det. Eller, ja. selv når vi har haft, okay, hvis jeg siger, Karup er måske en undtagelse, fordi det er ret stort, men selv når vi har haft Nymindegab, som er forholdsvis stort, så har det alligevel ikke været stort nok til, at man sådan... Hvor langt har man haft hjem? En time måske max? Ej, det er måske endda at strække det. Ja, det tror jeg da. En halv time. Du er aldrig længere væk end en halv time, jo. Så. Nå. Ja. Forsvaret vinder. Ja, for helvede. Det er jo meget typisk det her. Så er der en masse snak, og så blev det endelig til noget for en gang skyld. Det her pilotspil. Ja. Og så siden da, så har der bare været komplet radio-tavshed. Der er ikke sket en skid, mand. Og så var der lige et par... ja, altså der er jo nogen, der har kontakt med dem. Der var lige Henrik. Ja. Henrik Higgins, som sagde, at ham og Rolf Venø havde talt med nogen, og så var den gået i stå igen et eller andet sted, fordi at de havde noget omrokering. Folk, der ikke længere var på posterne, eller folk, der var nytilkommende, eller sådan et eller andet. Var det ikke noget i den stil? Eller husker jeg? Jo, det er rigtigt. At der har været noget personaleudskiftning inde hos FES. Så endnu en gang er den havnet et eller andet sted, hvor der er nogen, der venter på nogen. Ej, jeg er træt af det, mand. Det er helt vildt. Ja. Jeg var inde og kigge på Forsvarets ejendomsstyrelses hjemmeside i sidste uge, hvor de har, der står, at man kan låne områderne, og til nogle aktiviteter kræver det, at man lejer det og spærrer det af. Det kan fx være motorsport, eller hvis man skal optage film, eller ligesom vi laver skydning. Og der var også en tabel, der sådan anførte, hvad må man, når man lejer det? Hvad kræver, at man lejer det? Hvad må man, når man lejer, og hvad må man ikke? Og på alle sammen, hver eneste af dem, der stod der, at det var forbudt at opholde sig mellem solnedgang og solopgang. Og jeg er meget nervøs for, at vi kommer til at få en aftale, der indebærer, at vi ikke må være der, når det er mørkt. Og så er det jo nærmest lige meget. Så er det jo... Ja, så kan man i hvert fald kun rigtig holde spil om sommeren. Ja. Altså hvis man så kan lave en aftale om, at så må man sove inde på kasernen, eller lige ude for området, eller et eller andet. Vi har jo tit off-game BSO. Ja. Og så kan man spille, altså så har man jo meget tid at spille i, hvis det er om sommeren alligevel. Ja. Selvom du ikke spiller i de mørke timer. Men altså når man kommer ud på efteråret. Ja, altså fra november til marts, der er det bare lige meget, fordi der bliver det så tidligt mørkt. Ja. Og så sent lyst. Så det vil jo være. Ja. Så kunne vi jo spille i Kalby Plantage. Ja. På de tider af året. Altså... Ja, men der er jo noget med noget jagt og... Ja, for helvede, mand. Det er sgu ikke nemt. Nej, det er det sgu ikke. Tror I, det er næste år, at vi kommer ud? I forsvarsområdet? Jeg håber. Ja, Men jeg tror ikke, jeg kan mere end at håbe. Det er jo det samme svar som de sidste 7 år. At vi håber jo hvert år, at næste år, der bliver det. Men altså nu har det der forbandede pilotprojekt, det er jo overstået og afviklet. Og der skulle evalueres på det, og det skulle danne præcedens. Så i teorien, så skulle vi jo være tættere på tættere på en løsning og på en afslutning end nogensinde før. Men det er vi vel hvert år. Hvem også? Men hvor lang tid skal det evalueres på det der? Jamen, Er det flere år, eller hvad er det? Ja, altså til maj næste år, så er vi 7 år inden. Så det tager 7 år. Ja. 7 år at behandle det her. Det er jo helt vanvittigt, mand. Det er sindssygt. Ja, det er måske nogle af de længste sagsbehandlingstider, jeg nogensinde har hørt om. Fuldstændig. Prøv at forestille jer, hvis det havde været en straffesag, så havde den været så gammel, at man var nødt til at frafalde tiltalerne, fordi at sagsbehandlingen havde været for lang tid. Det ved jeg godt, det ikke er. Men det er for at skabe et eller andet perspektiv om,
Altså 7 års sagsbehandlingstid i det offentlige, det er fuldstændig uhørt. Ja. Og så for en statslig myndighed, det er fuldstændig vanvittigt. Det er det. Hvem ved? Og så kan det så være, at vi er så uheldige, at det er en rigtig lorteaftale, der gør, at ja, vi må være der, men at det praktisk ikke er muligt alligevel. For eksempel, hvis vi ikke må være der om natten og sådan noget. Ja. Jeg er sgu bange. Ja. Måske skal vi droppe de her airsoft-våben, og så gå over til LDS, eller hvad det var, der var snak om i gamle dage, så vi kan bruge de offentlige skove. Det ændrer jo ikke på, hvis vi så ikke må være i forsvarsterræn efter sådan noget her. Vi må heller ikke være i det offentlige skov, der må man jo heller ikke overnatte. Det må man gøre. Nå ja, der er noget med, du må ikke have bund i teltet så, fordi så er det, har det karakter af en permanent, der er også alle mulige regler. Det er rigtigt. Sverige. Men du må godt opholde dig i skovene om natten. Men er det ikke også kun på afmærkede stier, og så må du kun... Ikke de offentlige skove. Der må du færdes overalt og på alle tider af døgnet. Ja. Men igen, man må jo ikke spærre det af. Nej. Så længe vi bruger de her... Men tror du i teorien, hvis vi brugte LDS, at vi så måtte rende rundt, altså klædt ud som terrorister og soldater og sådan noget i det offentlige skov? Jeg tror godt, vi kunne få lov til det. Fordi det er jo igen en offentlig styrelse, og der skal noget til, for at de siger nej. Altså, ja. De kan ikke bare sige nej, hvis de synes, at det kan vi sgu ikke lide det her. Altså, de skal have nogle ordentlige argumenter for at kunne sige nej. Altså, nu igen mit studie, så har jeg flere gange været ude og besøge Naturstyrelsens forskellige enheder og sådan noget. Og de vil jo nogle gange gerne sige nej til orienteringsløbere og alle mulige organiserede løb, og jeg ved ikke hvad. Men det kan de ikke altid. Hvorfor vil de gerne det? Hvis det forstyrrer, eller jeg kan ikke huske. Nå, ja, okay. Altså, det var for eksempel noget ved Møns Klint. Ville de gerne lave orienteringsløb i sådan nogle områder, hvor der var nogle høje naturværdier og sådan noget. Det fik de så også lov til at sige nej i den del af skoven der. Ja, okay. Så det er jo for et eller andet hensynstagen til naturen. Ja, okay. De kan godt stille vilkår, men de har som regel ret svært ved at sige nej. Mm. Men jeg tror sagtens, de kunne sige nej med den begrundelse, at vi kan ikke udelukke skoven, altså de andre gæster fra skoven. Altså, og det er jo derfor, at vi ikke kan spille der i dag. Fordi de kan jo ikke spærre skoven af for alle andre, for at vi kan bruge det i en weekend. At vi bruger airsoft-våben, det er jo tvivl den største forhindring, vi selv har valgt. Altså, jeg kan jo se, at der var en rollespilsforening, der har lejet den her ø, der ligger oppe i Limfjorden, hvor der engang var... det var sådan noget, der hørte under sindssygeforsorgen til mænd, man mente var galt afmarcheret på en eller anden måde. Altså folk, der var sindssyge og homoseksuelle og sådan noget. De røg ud på den der ø oppe i Limfjorden. Anyway, de har lejet hele den her ø til at lave et rollespilscenarie. Og der er ungdommens ø, og der er Hareskoven og alle de der steder, hvor at rollespilsforeninger får lov at slå sig løs. Og de bruger, altså, fordi de bruger ikke airsoft-våben og alt det der. Ja. Det er... det er ærgerligt. Det er vildt. Ja. At, ja. Men det er også det, der gør det fedt, at vi bruger de her våben. De ser realistiske ud, og... Ja, der kommer noget ud af løbet. Der kommer noget ud af løbet, og man kan jo alligevel, selvom det ikke er den vilde rekyl, så kan man jo godt mærke det, når man skyder. Ja. Hvis det er bare en eller anden lyd, der kommer, så er det alligevel ikke helt det samme. Ja, man kan høre skud, der visler forbi en, og man kan se jorden blive ramt og sådan noget, hvis der er nogen, der skyder efter en og sådan noget. Ja. Men kunne I tænke jer at prøve LDS? Hvis vi fik muligheden for det, ville I så prøve det? Det er sgu et svært spørgsmål. Det kommer an på, hvor dyrt det er. Nej, ja, okay, men hvis du fik... Her, der er noget, vil I prøve det? Jo, så vil jeg gerne.
hvis jeg selv skulle investere i det, så nok ikke. Ja, altså, det er bare ikke så udbredt lige nu. Nej. Men helt klart, hvis det bare var sådan, at nu er vi 100 mand, og vi alle sammen, eller bare 50, eller hvad ved jeg, og vi alle sammen vi får kittet op med LDS, så tror jeg, at det går meget sjovt. Jeg synes bare, mange af de der våben, i hvert fald dem jeg har kigget på, de ser fandme klamme ud. Specielt AK'erne. Altså, Jamen er der ikke nogle kits, man kan bygge ind? Jo, så kan du selv bygge det ind og sådan noget. Jo, så alting er jo muligt, ikke? Ja. Men det kan jeg ikke finde ud af. Så er det godt, du har Fætter Kevin. det er åbent, det Ja. for dig. Og alle mulige andre mærker. Ja. Og der er jo helt klart også nogle fordele, man kan med det. Altså man kan jo lave sådan noget damage ud fra kaliber og alt sådan noget der, ikke? Så der er nogle spændende ting, man kunne med det også. Det er bare ikke, som du siger, det er ikke særlig udbredt. I hvert fald ikke den del af verden, hvor vi bor i. Det er mit indtryk, at i Italien og Spanien, der er det væsentligt mere udbredt. Der har de måske også nogle andre regler for airsoft i det hele taget. You said it, man. Og vi bor jo lige ved siden af Sverige, og Polen, og til dels Tjekkiet, som også er ret tæt på, som jo bare er altså de store centre for airsoft i Europa. Så vi skal jo ikke særlig langt væk. Altså, det er træls, vi har det lidt svært i Danmark lige nu, men vi skal altså også kun lige til Sverige, så har vi det virkelig fedt. Eller Polen, hvor det er virkelig stort, og Tjekkiet, hvor det også er virkelig stort, ikke? Så hvorfor fanden skulle man vælge at gå over til noget, hvor at det er nærmest overhovedet ikke udbredt i nogle af vores nabolande? Ja. Det havde været, ja. Ja, det er jo også, altså hvis man vælger at sige, nu prøver vi sgu at satse på det her LDS, så er det jo også lidt at give op på Og man kunne jo godt, alt det andet. ja, man kunne selvfølgelig godt gøre begge dele. Ja. Ja, men jeg tror, hvis man kommer og siger til forsvaret, vil I helst have, at vi skyder med plastik på restauranter, eller vil I helst have, at vi bruger laser og ikke efterlader noget, så vil de nok vælge Nej, sidstnævnte. det ved ja, måske, men jeg har lige siddet og gennemset mails og sådan noget, jeg har udvekslet med forsvaret, hvor de siger, der er skrevet noget omkring det her med, for jeg har sagt, at vi bruger biokugler, og det er jo blevet vedtaget for noget tid siden, at vi kun bruger biokugler. Ja. Og de skriver, at det drejer sig ikke kun om ammunitionens nedbrydelighed. Det er ikke kun det, der efterlader et aftryk på naturen, som skal med i deres overvejelser. I hvert fald på det daværende tidspunkt. Du er helt tilbage til i 2019. Okay. Der er det alt muligt. Alle mulige andre ting også. Så jeg ved ikke. Hvad er det for nogle ting? Jeg havde en telefonsamtale med en, der snakkede om det. At selvom afføring ikke, altså, jo er 100% bionedbrydeligt, så vil det stadig være et problem, at folk de render sked derude. Og det ved vi jo, det er det. Det må man jo heller ikke. Og det er jo noget, som ikke efterlader noget biologisk aftryk. Så jeg ved ikke, altså, jeg tror bare, at de altid kalkulerer med, når der er aktivitet, så er der et eller andet biologisk aftryk. Jeg skal ærligt tale, det er længe siden også. Ja, så er der sikkert også alt muligt med EU-lovgivning og miljøkonsekvenser, jeg ved ikke hvad, som gør det hamrende besværligt. Jeg ved det ikke. Om det var sgu da... Ja. Det blev lidt pessimistisk, hva'? Ja, vi er ikke så optimistiske omkring situationen med forsvar, tror jeg, man kan opsummere. Ja, det... Men det er der også god grund til, at vi ikke er. Ja, det må man sige. Altså, sådan, den samlede sum af gode erfaringer er meget, meget, meget lav. Ja, så det er meget berettiget. Ja. Hvis vi lige sådan skal slutte på en high note, hvad kunne det så være? Flesh and Blood? Ej, den har vi været omkring. Den har vi været. Okay. Flesh and Blood. Flesh and Blood næste år. Sverige. Nej, vi skal ikke snakke om det, fordi jeg skal ikke med, og så bliver jeg bare misundelig. Ej, men det irriterer mig også. Der må være, der må være en løsning. Og så kan du være hurtigere med dine... Kan du være sådan, arbejde lidt ekstra med... Vi har for flere år siden fået at vide, at når vi når til svendeprøven, så er det 4 uger i træk, hvor vi bliver hjernevasket med det der. Altså det er... Der er ikke noget at gøre. Det er arbejde hver dag. Er der sygeeksamen? På det der. Ja, det er der. Men, der var den! det er der jo altid. Fag. Det gider man jo ikke ud i.
Jo, det Ja, men okay. Men, Så det må blive Flesh and Blood 4. hvad ser du mest frem til næste år, Fætter Kevin? Jamen lige nu, så er det jo nok... Nu kan jeg jo ikke huske, om Inferno Games ligger i min eksamensperiode, men hvis ikke den gør, så er det det. Fordi det var godt nok sjovt sidst. Det, du ser mest frem til næste år, det er at blive færdig med det der uddannelse. Ja, men nu snakker vi jo lige Airsoft. Ja, men jeg kan da høre, at der er jo ikke plads til noget andet. Nej, men det er jo klart. Ja, det er jo sådan, det er. Ja. Men nej, Asbjørn, hvad ser du mest frem til? Ja, det er jo det samme, at blive færdig. Nej, det er jo også dig, mand. Mest af alt, så jeg kan få noget mere skejs. Ja. Og købe nogle federe guns. Hvad for nogle guns vil du gerne have? Jeg skulle gerne have en APK. Ja. Det vil jeg også, selvom du jo har rigeligt at låne ud af. Bevares. Så er der bare noget andet, når det er ens eget, ikke? Ja. Sidste afsnit, der talte vi jo om, at det faktisk kunne være lidt sjovt at lave sådan en, hvor vi taler om støttevåben. Og så talte vi det lidt om, inden vi begyndte at optage. Men det gjorde vi ikke. Vi gemmer det til en anden god gang. Vi gemmer det til en anden gang. Hvor I må være mere forberedt, mand. Ja. Sådan. Nej, det er fordi, I ved jo ikke noget om støttevåben. Det er mig, der ved det. Men det er jo mig, der er vært. Jeg kan jo ikke sidde og interviewe mig selv. Og Kevin, han var sådan lidt... Han vidste ikke lige, hvordan han skulle tage kontrol over sådan en samtale. Og det er fair nok, men du ved, det forstår jeg godt. Du må prøve at hive nogle andre ind, der ved noget om støttevåben. Ja, det er selvfølgelig en mulighed. Men det kunne være lidt interessant, hvis du overvejede det. At du var med i den samtale. Ja. Men nu har vi jo redaktionsmøde på åben mikrofon. Ja. Det har jeg fået at vide, det må man ikke. Nå. Eller sådan, det har jeg hørt. Det skal man helst lade være. Så må vi hellere snakke om noget andet. Jeg ved heller ikke, om det bliver årets sidste afsnit. Det har jeg lidt til. Ej, må ikke, at vi får optaget lidt. Lille juleoptagelse kan man jo altid lave. Ja, det er faktisk rigtigt. Det kan man vel altid. Var det for denne gang? Er der nogen af jer, der har sådan noget afsluttende? Et eller andet? Det må være hvad som helst relateret til Milsim Airsoft. Køb billetter til det næste DMF-arrangement. Og kom til, til generalforsamlingen. Ja. Og det er måske det vigtigste. Kom til generalforsamlingen. Hvad med dig, Kevin? Jeg har sgu ikke noget. At det må også godt være en rant. I må godt sådan skælde ud, eller... Har du ikke noget at sige om Kim Hansen? Nu hvor han ikke er... Du ved, han lytter med. Ja, men det gør han jo. Sat man bare sidst, ikke? Der var der lige gået. Det havde lige været op 10 minutter, så var han inde og skrive. Ja. Han kan fandme godt lide at brokke sig. Ja, det kan han. Det er altså noget, han er god til. Det skal han da alligevel have. Det er rigtigt. Jamen, det kan vi jo godt slutte af med, at han lige får lidt ros for hans fremragende evne til at beklage sig. Ja, hans fremragende evne til at blive nedkæmpet af træ. Ja. Det er lidt personfølsomt. Det skal vi ikke sige mere om. Han er kommet til skade, og lad os holde den med det. Ja. Ej, nu har jeg det helt mærkeligt. Lad os... Jamen, så lad os runde af. Det var det sidste ord. Ja. Fætter Kevin, Asbjørn, tak fordi du kom. Så tak. Velkommen.